Det var Celtic, da vi kom til Skotland, og vi skulle møde Celtic. Det var en fed stemning, og der var en masse fans, og de fik lavet noget sindssygt larm, og det var en rigtig fed oplevelse at komme ind i. Og altså, det var jo selvfølgelig en stor kamp, og det var virkelig fedt at se, hvordan vi arbejdede sammen, og hvordan vi kæmpede sidste ende. Og holdet var virkelig glad efter kampen, og man kunne bare se glæden. Det var en rigtig fed oplevelse at komme ind i, og så det var jo lidt en speciel oplevelse, da vi kommer til Tyrkiet. Det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Der er alt muligt med den nye coronavirus, og at folk skal blive hjemme, og vi står jo bare i Istanbul og er totalt forvirret, og vi ved ikke, hvad der foregår rigtigt, og får bare at vide, at vi skal tage det roligt, og så må vi se, hvad der sker. Coronavirus spreder sig ekstremt hurtigt. Vi får at vide i Danmark, at det bliver lukket ned, og det føles som om, der var kaos, og det alt var i panik. Vi lukker alt ned, daginstitutioner, skoler, kollektiv trafik, aktivitet. Folk er jo bange for, at lige pludselig bliver smittet, så kan man ikke komme hjem, og hvad der nu skal ske. Derudover overvejer vi i regeringen yderligere restriktioner ved indrejse til Danmark. Man blev totalt forvirret, og så vi fik at vide, at man ikke kunne spille, og så skulle vi spille alligevel, og det var selvfølgelig en speciel oplevelse, da vi så alligevel skal spille kampen. Og det var stadig lidt underligt, fordi man ikke rigtig måtte spille, men vi spillede alligevel, og der var bare en masse fans, og selvom man ikke, folk ikke måtte gå ud, og så spillede vi jo kampen alligevel, og så kom vi heldigvis hjem. Så blev det bare udskudt og udskudt landsholdet. Det var selvfølgelig rigtig nede, det er noget, man har noget, i hvert fald jeg har glædet mig til rigtig meget. Og når man lige har fået passet, så vil man jo gerne spille på landsholdet hurtigst muligt. Men nu så må vi se, hvad der sker. Det er jo klart, når man har en stor drøm om at blive dansk statsborger. Man føles dansk, man er født og opvokset i landet. Man ser ens kammerater sig afsted med landshold. Så er der selvfølgelig noget, som man let kan snige sig ind under huden på en. Giv en stor hånd til Mohamed Darami! Det er lidt noget andet, når man ikke går i skole. Det med at kunne repræsentere danske landshold, det betyder sindssygt meget for ham. Han er på vej. Det udfylder en drøm. Her. Du er yngre og mere frisk end mig, så hvis du kunne gøre det bedre end mig. Når du er over 18, så kan du ikke være med som biperson på en af dine forældres ansøgning. Så skal jeg jo selv gennemgå testen og vente i længere tid. Normalt, når spillerne har ferie eller har pause, så har de ligesom, hvad skal man sige, en deadline, de skal holde. Så ved de, hvornår de skal træne i forhold til at være klar, når de kommer tilbage i klubben. Men den her situation med corona, det er straks værre, fordi de ved ikke rigtig, hvornår de kommer tilbage i klubberne. Så det er svært for dem at holde motivationen, fordi de føler, især mor nogle gange, han bare træner, men der er ikke rigtig noget udsigt, hvornår de starter op igen. De hører ikke noget nyt fra myndighederne. Deadline bliver helt tiden rykket i forhold til, hvornår klubberne kommer tilbage. Så det er en frustrerende tid. Små fine. To touch. Men der er ikke nogen undskyldninger. Det handler om at få det bedste ud af enhver situation. Og det var han ikke i tvivl om. Så det var sådan, der var ikke nogen pause der overhovedet for mor. Altså, det var jo selvfølgelig svært i starten med alt det her corona, og vi ikke rigtig kunne spille kampe, og vi kunne træne fuldt som hold. Det har man selvfølgelig savnet, men nu hvor vi har den der kamp her i maj, så skal jeg jo bare vise, hvad jeg kan, og selvfølgelig komme tilbage og gøre alt for at spille. Det er klart, at nu har han jo ligget i en periode, har han jo ligget sådan som en spiller, som nogle gange startede inden, nogle gange kom ind fra bænken, og nogle gange har med i truppen uden at komme ind. Og så er det fuldt klart, at det her forår, jo har han jo selvfølgelig fået sit første sådan lille gennembrud på holdet, og har været toneangivende i nogle kampe. Da han kom stærkere tilbage. Da jeg kom op, jo, så har jeg aldrig regnet med, at det ville gå så hurtigt. Men efter jo flere kampe jeg fik, og jo klogere jeg blev, at okay, jeg kan godt spille på det her hold. Jeg skal ikke bare være en indhopspiller, som jeg har været. Jeg skal være en fast mand nu. Nu har jeg spillet her længe nok. Selene Døje sagde sådan der i sidste sæson,
om 10 kampe, så spillede du de fleste kampe for holdet. Og så grinede jeg bare, og jeg tænkte, at det kommer aldrig til at ske. Og så gik der de 10 kampe, og så blev jeg bedre og spillede som angriber. Det var lige ved coronapausen, inden han smuttede. Så snakkede vi om det, så grinede vi bare. Så det er også en, jeg har lært rigtig meget fra, og har snakket rigtig meget med. Også specielt, inden jeg forlængede, så tog han mig også til siden og snakkede med mig om, at han synes jeg skulle blive, og at han gerne ville gå til fjernsynet og se, at du stadig spiller her, efter han stopper. Du spiller angriber i dag. Passer det der egentlig bedre at spille helt på toppen frem for på kanten? Det er jo det, jeg nærmest altid har gjort, indtil at jeg var ude på kanten og så kom op på angriberen igen. Hvad betyder tilliden for dig? Det er jo ikke hvem som helst, du holder ude på bænken og i angriber. Kommer dit gennembrud her de næste 10-11 år? Det håber jeg da. Det er i hvert fald det, jeg prøver på at få vist mig noget mere frem, end jeg gør. Så jeg håber bare, vi tager det jo bare fra kamp til kamp. Den døje sagde, at han vidste godt, at klubber det gerne ville have mig, og han ville ikke have, at jeg skulle skifte. Det lyder jeg også rigtig meget til. Det er jo en, man har løbet rundt i stuen om, når man har scoret, og en, man har set op til. Det må jo, når man tager den næste skridt her, jeg kommer til at få, jamen det er jo at spille under det tryk, som det er at spille i FC København. Det at spille om titlen hver år, det at skulle præstere i Europa, i Europa League eller Champions League, der har han stadigvæk mange skridt, han kan tage i vores trøje, før han er klar til næste niveau. Og der kan han jo stadigvæk blive en dominerende spiller i topkampe i Europa. My bonus, and then you have no worries rest of your life. Lige så snart vi hørte, at vi kunne møde United, hvis vi gik videre, så var vi allerede vildt glade, og hele holdet det var nærmest op at køre, selvom vi ikke engang har vundet vores kamp endnu. Det er jo vildt stort, altså. Jeg ved ikke, hvordan man kan beskrive det, men man bliver også nødt til at være sådan helt rolig og ikke blive alt for starstruck af det. Og bare, når vi skal møde den, skal vi jo gøre alt for at kunne slå den. Oi, oi, oi. Sexy. Jo, Mo. Skal jeg have din trøje? Okay. Nu kommer lidt som 11, ikke? Ikke tænk på det. Jeg vil gerne vise det her. Det er min projekt, men den er ikke helt... Ja, jeg har ikke kunnet. Det handler om morgen og jordområdet, der kommer de sidste små ting og sådan noget. Sådan du. Tusind tak, morgen. Tusind tak. Tillykke med kampen. 100. Tak. Man siger, hvor sindssygt kamp var det. Gik ude. Ja, ja. Så det gør dig. Ja, det er sindssygt spændende. Ja, ja, det er det. Rigtig spændende. Men ja, men tillykke med det. Tak, bro. Tak, bro. Jo, man. Hvad så, man? Det er barndomsklubben, ikke? Eller? United. Det er... United? Ja, snakker vi Paul Pogba, Rashford... Det er det helt store for. Hvem skal du spille over for? Det kommer an på, hvor jeg spiller, Agte, hvis jeg spiller, ikke? Og hvis jeg spiller kant, så er det jo nok Wan-Bissaka, ikke? Jeez! Det er nok en af de... Ham vil jeg ikke lige stå over for, vel? Det er nok en af de varmeste højrebakker, der er lige pt, ja? Ellers er det nok, hvis jeg angriber, så er det jo nok Lindeløf, eller Maguire, eller Bailey, eller et eller andet. Forstår du? Det er sådan nogle kampe, man brænder for, er det ikke? Jo. Men det er sådan, det tror jeg, det der bliver helt tændagtigt. Det er vildt at tænke på, at som 18-årig, at man får så mange oplevelser, og du ved, at du... Det er også noget, du har kæmpet for og gjort så, men du ved... Det viser bare, at du ved... Hårdt arbejde, det kan godt betale sig, ikke? Og du ved...
Du har sikkert scoret rigtig mange ting af, men du får så mange andre oplevelser. Prøv at tænke nu, du skal møde din barndomsklub, det du har holdt med og sådan noget, og skal til at, måske til at møde dem, du har set op til. Men tror I, altså selvfølgelig, du ved, alt kan ske i fodbold, men tror I på det? Jamen ikke, selvfølgelig. Vi bliver nødt til at tro på det, ikke? Vi bliver nødt til at tro og på det. Og det er sådan, nu er det kun én kamp i år, alt kan ske, forstår du? Alt eller intet. Så man skal bare give fuld liv, jo. Men det vil være stort, hvis I vil. Once upon a time, in 2006, FC Copenhagen had never been in Europe. And when we sat down there, we wrote the first line, and that was, our aim is to play against the best players in the world. Today, you're playing against one of the 10 best teams in the world. And that is the golden opportunity to make sure that you dare to play, you dare to live in the game, you dare to make sure that when you go off that pitch, you have tried everything. You have emptied yourself the physical way, you have been brave. This is what FC Copenhagen are for. This is what this club is made for. That you are so brave, you stay in there and you fight to them, and that they feel, no matter what happened, yes, this team will give you a fight until the 94 minutes or 120 minutes or a penalty shootout or whatever. That is important. They are not used to playing against a team that play the way we do defensively. They are not used to do that. They will have trouble sometimes. I'm 100% sure of that. There will be periods where we look like a world team today. I'm sure about that. Everyone needs to make sure that they are playing. Vi vil give et smask ligesom volleyball. Svar de money call, lytter til et dancehall. Hele holdet de er med som en holdsport. Og mine klæder de er frisk, så det er afgjort. På ferie sender snap, det er mit postkort. Og bilen giver massage, det er comfort. Parfume er noir, det er den Tom Ford. Og vi lægger ikke ører til deres trash talk, yeah. Under, under, na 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 na. Under, under, na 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 na. Under, under, na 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 na. Ingen over, alt sammen under. Vi kender ikke til ting, som er gratis. Yo, stabler min mønt til min spargris, ja. På en 4-stjernet ting med en Barbie. Yo, jeg lagde low, men jeg lavish, ja. De snakker millioner, men det har vi, ja. Vi snakker ikke for meget, men vi er farlige, ja, ja. Giuseppe Zanotti, fuck Illuminati. Giv mig god sauce med chapati. De vil vi give et smask, ligesom volleyball. Svar de money call, lytter til et dancehall. Hele holdet de er med som en holdsport. Og mine klæder de er frisk, så det er afgjort. På ferie sender snap, det er mit postkort. Og bilen giver massage, det er comfort. Parfume er noir, det er den Tom Ford. Og vi lægger ikke ører til deres trash talk, yeah. Jeg er med en dum dame, som der giver en grov svær, hun bliver ved indtil min hjerne kort slutter. Mig er på noget andet, der er du bare en zammel. Sælger bare nogle shows ud af landet. De snakker millioner, men det har vi, yeah. Vi snakker ikke for meget, men vi er farlige, yeah, yeah. Giuseppe Zanotti, fuck Illuminati. Giv mig god sauce med chapati. De vil vi give et smask, ligesom volleyball. Svar de money call, lytter til et dancehall. Hele holdet, de er med som en holdsport. Klæder de er frisk, så det er afgjort. På ferie sender snap, det er mit postkort. Og bilen giver massage, det er comfort. Parfume er noir, det er den Tom Ford. Og vi lægger ikke ører til deres trash talk, yeah. Alt sammen
Sandhed, folket de lyver. Cyklet den blev smalt, da jeg rundede min 20'er. Så nu jeg helt retro, er Jordan 7'er. Folk bevæger sig som slanger, de bare hemmelige. De ting, som vi rykker på, dem holder vi bare hemmelige. Jeg ydmyg og taknemmelig, for folk er som zombies. Afhængig af det hjemmeis. Vi laver angreb hver dag. Som Mick sagde, de bliver sat af. Har ikke talt på, hvor mange jeg har haft ved min side, som der har skuffet. Folk spiller til, men de er slukket. The final score is 1-0. Congratulations to Manchester United Football Club who progress through to the semi-final on the UEFA Europa League. We will play on Sunday. Obrigado. One of the best performances I've seen by FC Copenhagen team. We lost 1-0. After 90 minutes, I think we were slightly the better team. And I can't praise you enough. Put everything physically into it, everything mentally. Everyone wanted it. Everyone wasn't scared. Everyone had a big heart. Everyone was brave. Everyone was tactical screwed. Everyone did exactly what we agreed on. And it's gonna go both ways. It's gonna go both ways. Can you imagine if this game had been in park in front of full house? Fucking hell, you would have been applauded for hours and hours and hours. I think you also must feel now that we have done something great. I know we have lost and we can't change that, but playing an historic game on this level, fucking hell, boss, you should be really, really proud. I'm really, really proud. Really, really proud. Well done, okay? Sønderborg. Første gang jeg er herude. Så skal vi snart spise faktisk. Her 12.15. Jeg tror den er 20 i 12 nu. Så jeg glæder mig jo bare meget til kampen. Og kan ikke vente til at spille selvfølgelig. Og bare til at spille sammen med de nye drenge. Og nu er det nyt holdagtigt. Selvom jeg kender de fleste af dem. Så glæder mig i hvert fald rigtig meget. Der har stået på længe, og det er blevet udskudt et par gange, så man kan jo bare ikke vente til at komme i gang og få spillet sin første kamp. Stort, og det er noget, jeg har glædet mig til, at det sådan er min tur til at tage afsted-agtigt, og det er bare stort at kunne repræsentere sit land. For det første var jeg jo pæve solgt over at se min bror på banen. At han kunne få sin drøm til at gå i opfyldelse med landsholdet. Han er jo født og opvokset her, så selvfølgelig er han der dansker. Der har jo været en kæmpemæssig udvikling. Han har åbnet sig rigtig meget, og hans lidt tidlige ansvar i livet over for sine søskende har helt klart også bidraget til hans ansvar over for sin fodbold. Han er stadig den samme inderst inde, men han er blevet mere selvstændig med tiden. I takt med, at han er blevet mere voksen i fodboldverdenen, hvor man bliver hurtigere voksen, så kan man også godt mærke det på ham ude på banen, at han også er blevet lidt mere voksen der.
Jeg tror helt klart, at fodbolden har været med til at ligesom få ham ud af slummen, med måske et hårdt ord, men ud af vøre, og få ham til at indse, at hvis det var det, han ville, som han anser, at ville være fodboldspiller, så måtte man ligesom også kæmpe for det. Alle ved, hvad Tyskland er, og hvad Tyskland står for. Det er absolut ikke en af de nemme modstandere. Det er nogle af dem, der er på den øverste hylde. Det kan I være godt tilfredse med. Så kan vi nyde sejren, og fylde noget på depoterne, få et godt varmt bad. Men inden de gør det, så skal vi lige synge. Kom, stå. Henrik. Ja. Er vi klar?
debut på et dansk ungdomslandshold. Og når det sker, så får man en debutnål. Og så er der tradition for, at man holder en lille tale. Og det må vi ikke. Lykke med debut. Lad os så snakke nu. Jeg glæder mig vildt meget til at være med at repræsentere Danmark sammen med jer. Jeg ser frem til det der, selvom det er udskilt til marts. Jeg glæder mig virkelig meget, og jeg er virkelig glad for de her to dage at være med jer. Og jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp i dag, og glæder mig sejr. Sådan en nål, man får, når man får debut, så skulle også holde en tale, så det er selvfølgelig rigtig glad for. Den skal hjem og passes på. Ej, det var rigtig fedt, og vi spillede mod en god modstand af Tyskland, og det var et rigtig godt hold, så det var rigtig fedt at få en dejlig kamp og en rigtig stor kamp, og bare få spillet sammen med holdene og få spillet den her debut. Jeg er rigtig glad for, at jeg kunne endelig få det gjort og få muligheden, og så er jeg rigtig glad også, at nu skal jeg jo videre og skal op til U21 og få spillet et kamp der med de andre drenge. Jeg vil sige, at jeg er blevet meget mere moden fra jeg var 17 til jeg blev 18 og taget endnu mere ansvar. Og nu bor jeg ude og sammen med kæresten, så det fylder jo også. Og det er jo selvfølgelig noget, man der også hjælper på, at man kan blive bedre, at man har sit eget sted og man er sammen med det, man godt kan lide. Nogle gange skal man bare glemme den tvivlsomhed. Jeg tager tingene meget roligt. Jeg ser ikke nogen grund til at stresse det. Det er jo mig, der ved tingene bedst om mig selv. Jo. Så jeg tager det fra skridt til skridt. Og jeg tror bare, man skal gå med sin mavefornemmelse. Og så håbe på det bedste. Det har kun gået den rigtige retning. For mig i hvert fald.